Nicolaj Hansen, så er du tilbage efter en skade, og så med en pointgivende scoring. Hvordan var det? Jamen, det kan jo næsten ikke blive bedre. Jeg får hurtigt hul på byllen, og jeg synes, at holdet de arbejder godt for det, og vi spiller en god kamp. Det er så ærgerligt, at vi ikke kan få alle tre, som jeg synes ellers havde fortjent. Og hvor vigtigt var det for dig at faktisk få hele holdet og få et point mod topholdet? Ja, det er jo sindssygt vigtigt. Altså, sådan som vi ligger, så gælder hver et point. Og selvfølgelig så kan vi tage pointe med, og det gode spil, vi spiller. Altså, tag det med til næste kamp, så er jeg sikker på, at vi nok skal hive en hjemmesejr. Ja, for næste uge, der venter Helsingør. Hvad gør vi anderledes der? Jeg synes ikke, vi skal gøre så meget anderledes. Altså, vi holder dem jo, altså Lyngby stort set for chancer. Hvis vi kan det mod Helsingør, så er vi jo altså, sikre på et point. Altså. Og det er jo også det, vi skal kigge på. De har jo kun de første 9 minutter, er vi lidt urolige i bagkæden, eller så er det jo en blunder, hvor de scorer på. Så hvis vi kan fortsætte med det, så er jeg sikker på, så får vi også 3 point med mod Helsingør i næste weekend. Tak skal du have.